Okay. Godt. Lydmandens fif 1. For det første så er det meget vigtigt at huske på, at man ligesom skal være meget opmærksom på vindforholdene, når man skal filme. Så det er i hvert fald noget, jeg arbejder meget med. Altså det her med vejret, det har jeg altid været meget opmærksom på. Lydmandens fif nummer 2 er så, at man samtidig skal være meget opmærksom på trafikken. Vi kan ofte lande steder, hvor der er rigtig mange mennesker, og specielt motorvejen er også et faresignal for rigtig god kvalitet. Så det var bare et råd fra mig til jer. Husk altid at være meget opmærksom, når du laver lyd. Og med de her fif, som vi giver gratis ud, så vil jeg fortælle, at vi har været med den røde dyt, har vi været i Hundestedhallen i dag, hvor alle borgere i Hundested Kommune har stillet sig til det spørgsmål, hvordan kan vi bringe værdi til borgerne? Hvad er så det, vi skal yde ud over at tage telefonen? Og, hvad er det, som kunne blive noget, der var givtigt for borgere, sådan så de får tillid til en kommune, til dem, de nu arbejder med, skole, social og sundhed, dagplejer, alt hvad det nu er. Er der noget, man kan andet end at tage telefonen og være service? Er der faktisk en slags omsorg, man kan få som identitet, man kan give videre? Og det lavede vi inde i den store hal.